er ude at besøge det, der hedder Santo Domingo del Cerro. Og det vil sige, at det er en kulturpark, som ligger langt op ad bjerget. Det er gratis at tage med den der minibus, og den går hver time, både op og hver time ned. Men jeg er lige ankommet og har ret specielt. Jeg tror, jeg skal lige hen og se udsigten her, men prøv lige at se.